The summit of pure and brutal musical might. This fall, the ruler will arise again. Welcome to Syndicate. Stefan, hvis du skulle beskrive dig selv med 3 ord, hvad skulle det så være? Charme, selvtid og lækker hår. Du er lidt mere end 3. Det er de 3 S'er. Skal jeg lige gå hen og være tømmer igen? Hvis vi når på skole, så er det www, det står for vis vand væk. Ago, it permanently changed our landscape. Viciously driven and tied by